Hej, velkommen til den video. I dag handler det om min katte. Leger? De leger nu. Hvorfor leger I? Det er da dårligt tidspunkt. Jeg skal se. Og i går, der skærede katten mig. De er nogle 12 uger, 13 uger. Ja. Jeg sagde, ja, det er jeg. Ej, hvad laver du i arbejdsløshed? Ej, hvorfor piller det ved en tæer? Ej. Hvor det så dig væk. Den sorte er en pige, og den røde er en han. Pige og dreng. Så er lige dreng. Hold det kæft. Den er jo hund, det er en hund. Og det der, den han. Ej, må jeg lige sige den nøgen igen. Ej, hvor er det sygt. Og jeg leger bare at køre en lille bil. Så den er der. Ej. Lille bitte sød hale. Nå, men se. Der er en hale. De leger faktisk nu. Det er sådan, man leger, og jeg ved godt, at det ser rigtig voldsomt ud. Prøv at se. Hvad fanden har det gang i? Altså, det ser vildt voldsomt ud. Er I enige? Den siger stop. Den siger stop. Den siger stop. Du skal ikke bide mig. Du skal ikke bide mig. Okay? Du skal ikke bide mig. Du skal bare ikke bide mig. Harley, det er pigen. Harley, det er pigen. Harley. Jeg nusser Harley. Jeg nusser Eddie. Harley, det er pigen. Og Eddie, det er drengen. Harley. Nej, siger Eddie stop? Eller nej, siger Harley stop? Siger Harley stop? Siger Harley stop? Nej, jeg tænker, jeg vil stoppe den her video. Når de hygger bare, eller jeg så. Zezu! Husk at like og subscribe.